Nå. Ved I, hvem jeg er? Det er jo ven. Og den sidste, den er virkelig en underlig ven. Det er biomasse. Kan I sige biomasse? Er det ikke et mærkeligt ord? Jeg arbejder overordnet med vind og med biomasse, og sidst men ikke mindst med solen. Så jeg vil lave sådan en lille fortælling om, hvad det er. Eller sådan. Det er at bevæge sig. Fordi så laver man energi, og så skal jeg linke det op til billedkunstneren Rine Lieberg, som vil arbejde med de her temaer. Tænk, at man kan spise af min ven. Han er mærkelig, ham biomasse. Hvad smager det af, synes I? Det smager sådan lidt af korn. Ja, af korn. Og så vil jeg indimellem lave noget rigtig fis. Fordi det skal være sjovt at arbejde med vedvarende energi. Og det er det, vi gør på Energiakademiet. Vi er rigtig gode til hele tiden at fortolke de der meget abstrakte naturvidenskabsfænomener. Herover, der har det også noget med vind at gøre. Det er en slags fag, det hedder også vimpler. Så har du noget farve. Ja. Jamen, det er jo kunsten at forske, som er et sindssygt interessant projekt. Hvordan man kombinerer noget så abstrakt som vind, sol og biomasse, som jo er jo voldsomt abstrakt. Det er jo vores ressourcer, som vi har været med til at kortlægge her på Samsø, som vi bruger til at lave elektricitet. Men du kan jo ikke spørge et børnehavebarn om, hvad er elektricitet? Fordi du kan ikke se det, du kan ikke sanse det. Så derfor er det vigtigt at bruge nogle andre virkemidler. Ved du, hvad strøm er? Hvis jeg noget, man kan i telefonen med. Kan du godt lide varme? Ja. Hvorfor? Fordi det er varme.